Hej og velkommen tilbage til weekendideen her fra Natur og Friluftsliv i Assens Kommune. I dag så skal vi lave krydder og snaps, og til det skal vi bruge denne her. Og det er altså ikke fordi vi skal lave en snaps, der river i halsen, men i dag skal vi lave valnødesnaps. Og mit valnødetræ er rigtig, rigtig stort, og jeg kan altså ikke rigtig nå nødderne uden en hjælpende hånd, så derfor riven. Så har jeg fået plukket ned, og jeg har plukket sådan en 12-13 stykker, det svarer cirka til en flaske spiritus. Og så er der noget, der er vigtigt, det er at få de her handsker på, fordi ellers så får man fuldstændig brune fingre. Saften på de her valnødderfarver er så utrolig brun, og det går ikke af i vasken. Og så skal de skæres i kvarte og op i et glas med vores alkohol. Det er jo sådan, at valnødder, det er en stenfrugt, ligesom for eksempel fersken. Og her kan man se frugtkødet, det er det grønne her. Så er stenen, eller den hårde skal, ved at danne sig. Og faktisk er det jo lige før, det er for sent at lave valnødsnaps nu, for der skal helst være før, der rigtig kommer skal. Og herinde i det, der nu er sådan gelé-agtigt, det er altså det, der er blevet til nøden, som vi kan plukke her i efteråret og tørre. Og så har man jo nogle lækre nødder omkring jul, men nu skal vi lave snaps. Så er det jo sådan set bare at få hældt noget alkohol på. Jeg bruger bare sådan en helt smagsneutral vodka her. Man kan også bruge en klar snaps uden alt for klar smag. Som I kan se, så har jeg brugt et glas, der er godt stort. Og det er fordi, at den her proces den fungerer altså bedst, hvis der en gang imellem kommer ild til blandingen her. Så en gang imellem, så går jeg lige ud der, hvor jeg har det stående at trække. Åbner glasset. Slipper den gamle luft ud og lukker noget nyt ind. Og så lukker igen, og så giver jeg det en god rystetur. Sådan at der bliver blandet godt med ild ned i min alkohol her. Og som I kan se, allerede nu, så er væsken ved at blive lysegrøn. Efterhånden som snapsen står, så vil farven ændre sig først til grumset sortbrun. Og siden til en klar, flot, nødebrun farve. Når den så har stået i al den tid, man har tid til at lade den trække, ja, så siger man den bare igennem med kaffefilter, og så kan man ellers blande det op med snaps efter behov. Valnødesnaps, det kan tåle at trække rigtig længe. Måske et halvt år, måske endda længere. Min skal være klar til jul, så jeg kommer til at være rigtig ivrig med at lukke luft ind og ryste, og jeg har også brugt lidt ekstra valnødder, for så er de nemlig klar til julegaver, og vi følger selvfølgelig med i processen. Det var weekendideen for denne gang. Valnødesnaps, som er klar til jul. God fornøjelse. Vi ses.